Min næste gæst er et usædvanligt menneske. Han er 46 år gammel, og så er han fra Møn. Og så er der det ved ham, at han oplever tingene anderledes end os almindelige danskere. Tag godt imod Ibiza Polar. Ja. Jo, velkommen Ibiza Polar. Ja. Der er jo det ved det, at du på en eller anden måde oplever tingene anderledes end os andre mennesker. Du siger stærkt overdrevet. Hvis jeg skal svare direkte på dit spørgsmål, og det skal jeg vel, så vil jeg nu tilføje, at jeg da gerne vil indrømme, at jeg på et tidspunkt har bortadapteret en havnefod. Ja. Nu så spørger jeg på en anden måde. Eller, jeg er ikke helt med, men du altså opfatter hele den dagligdag, vi andre har, den opfatter du som værende en helt anden mosaik af stemmer, en helt anden mosaik af lyde, end vi andre opfatter. Undskyld, jeg tror ikke helt, jeg fik fat i spørgsmålet. Hvad var det, du spurgte om? Det, jeg siger, det er... Hvad så du på mål, at være pæring, der pæring, og sig det ene del af? Hvad på at sige? Er forskellig for os almindelige mennesker. Nej, det vil sige, det har jeg nu aldrig haft problemer med. Okay. Jeg har altid syntes, at luftfugtigheden var for høj, hvis du kun bruger lim. Så kan Kim Schwarz jo ikke mærke noget, vel? Det kan man næsten ikke forvente. Nej, men at det her, det er så et tydeligt eksempel på, at... Ja, far, jeg kan tåle af jo, lad botilsk gøre fordel, hvis en er pød, lad pød. Og det måde, du ser marsvine på, kan være en stor standerlampe, eller en væg, eller et eller andet. Det må du fandme længe ude på landet med, kammerat. Tror du, jeg falder for sådan noget tv-plader? Du begår jo ikke de samme fejl, som alle de andre skidespræller, der kalder sig studieværter. I sidder og klor nede i jeres manuskript og glemmer at høre efter, hvad gæsterne svarer. I lytter overhovedet ikke, for jeg falder for den slags. Okay. Jeg synes, det har været enormt spændende at få et indblik i din verden, og også sige... Gid, det havde været gensidigt. Kan du så få fingrene op af lommen, knægt, og opføre dig ordentligt?